Psykiatrisk hospital i Risskov rummer i en sidefløj til hovedbygningen fra 1800-tallet Ovatasi-museet. Når man nærmer sig, modtages man af drabelige skulpturer, der synes at ville skræmme den besøgende så langt væk som muligt. Tager man alligevel springet og våger sig indenfor, mødes man af et væld af indtryk fra meget forskelligartede kunstneriske frembringelser, fra enkelte af de i tidens løb indlagte. Maleri, collager og skulpturer. Det er Louis Markussen, der har lagt navn til museet. Han tilbragte det meste af sit liv på hospitalet. Og havde på alle måder en ubegribelig fantasi. Og besad en vidt forgrenet kreativitet. Han kaldte sig Ovatasi, eller Overtossen, i det han mente, at skulle der være en overlæge, skulle der også være en overtosse. Han er vel museets juvel. Ofte kendetegnet ved sine slanke, næsten eteriske figurer, der ikke synes at være af denne verden. Men han var meget mere i sine vidt forskellige udtryk, i såvel maleri som skulptur. Men mange andre er repræsenteret i denne vidtfavnende udstilling. Her finder man alle mulige originale billedlige beskrivelser, der i større eller mindre grad knytter sig til den sindslidendes univers. Detaljer, der indimellem er lette at tolke. Andre, det kan være vanskeligt at forholde sig til. Varierende fra det groteske til det poetiske, med stor detaljrigdom, der maner til eftertanke. Ofte er der referencer til tidens berømte kunstnere, bevidst eller ej. Et tankevækkende besøg med et smerteligt smugkig ind i den sindslidende sjæl. Der kan tolkes at være unikt, men måske også at være en flig af, hvad vi alle indeholder.